en grund til, at tingene er, som de er. Godt logisk indsigelse. Gud er det højeste væsen, og at hvis Gud er god, og det er Leibniz aktioner, så må han naturligvis have valgt den bedste af alle mulige verdener. Anderledes skulle han ikke handle. Det betyder også, at nogen har anklaget Leibniz for, at den tilstrækkelige grundprincip egentlig står højere end Gud. Og det er ikke helt forkert, men det er optimistisk hos Leibniz, det består i, at vi lever i en verden, som grund og grund giver mening. Ja, fordi det kan Voltaire gøre, hvad er det så? Ja, hvad er det Voltaire gør? Han skriver som sagt, det han umiddelbart gør, det er, at han skriver og offentliggør et digt om katastrofe. Og Voltaire kan man sige stiller i digtet 2 spørgsmål. Og det ene spørgsmål, vil du ved synet af denne mængde ofre og sige, Gud er hævnet, deres død er prisen for deres forbrydelser. Havde Lissabon, der ikke er flere laster end London og Paris, nedsunket i deres fornøjelser. Lissabon er ødelagt. Timer holder der en landrover, der ikke er ude at køre i snevejr? Holder den stille med sne på taget? Ja, men så måske skamme sig ortodox at sige, at London og Paris ikke er gået til. Det er jo netop tegn på Guds ualmindelige mildhed og godhed. Men ja, man skal være specielt skruet sammen for at tænke sådan. Men det kan man sige, det er Voltaires spørgsmål til den ortodoxe tolkning. Og det er en tolkning, som man også faktisk kæmpede med i Lissabon. Da man skulle rydde op efter jordskælvet, der trådte Portugals premierminister, Pombal, han trådte i karakter som en ret effektiv administrator. Da kongen spurgte ham, hvad man dog i alverden skulle gøre, så sagde Pombal ualmindeligt fornuftigt, at man skulle begrave de døde og give de levende mad. Men Pombal, han tog fat om problemerne med ret stor effektivitet, og det handlede om at bygge Lissabon op, og det handlede om at administrere katastrofen effektivt. Og hans modstandere, nogle af hans modstandere, var blandt andet forskellige sværmeriske præster, som hævdede, at det var kun en lille forsmag på, hvad der ville komme, og at den store guddommelige katastrofe endnu ventede, og man skulle smide, hvad man havde mellem hænderne, og gøre båden og give sig til at bede. Det kunne myndighederne ikke blive ved med at høre på, så de statuerede et eksempel og brændte en af sygepræsterne, fordi det var jo det, som man gjorde, brændte, folk, og det skal man selvfølgelig ikke, men det er alligevel svært at have en vis sympati for den reaktion. Men det betyder også, altså reaktionen betyder måske også, og understreger måske noget, som er ved at blive klart på det her tidspunkt, nemlig at ingen stater egentlig længere befinder sig i en ortodox religiøsitet, der griber ind og blander sig i dens anliggender, så skal den nok videre forsvare sig. Det kan godt være, at alle stater vedbliver at have et eller andet forhold, vedbliver at have et eller andet forhold til kirken, men en bestemt type af relation til Gud er gået i glemmebogen, historisk gået i glemmebogen. Nå, det var den ene flanke. Og det er nok den, kan man sige, der peger bagud. Den anden, der peger mere fremad, det er, at Voltaire også retter et spørgsmål til filosoferne, og så med herunder faktisk også til hans eget tidligere jeg, fordi Voltaire havde selv tidligere været tilhænger af og talsmand for optimismen. Han siger sådan her: som svar på deres, altså ofrenes, døende stemmers halvt artikulerede skrig, ved det frygtelige syn af den rygende askerum, vil du da sige, dette er resultatet af evige love, der leder en fri og god Guds handling. Altså, Voltaire sætter grundlæggende spørgsmålstegn ved, Leibniz teodicé, og han sætter grundlæggende spørgsmålstegn ved verden som et rationelt sted. Det er det, det synspunkt, han følger op i Candide. I Candide fremstår verden som i bund og grund irrationel. Og det er sådan set lige meget, om vi taler om menneskene, som er ind af en kant af nogle ualmindelige